Bålet af Tøger Larsen Luften var mæt af mørke, jorden var tung af nat. Der tændtes på bagen et skinnende bål, og blæst tog i flammerne fat. Gnisterne føg som en ildsne om i luftens stormfulde øde. Luerne sne sig om vedet og glammede spottene mørket i møde slog sig som vilde vinger ud til flugt mod himlen vente, svøbte sig opad den bølgende blæst, som om det var blæsten der brændte. Men vedet smuldrede i ildens vold, og just som dets kraft var tæret, fløj flammerne bort som åndesyn. Jeg så kun mulmød og været. Som bålet flammer min ensomme sjæl, så skær og skygger skælver, hvide ud i den vældige nat, der over mit syn sig velver, Og medens vedet som aske sank, og natten faldt til om skæret, stod jeg og stirrede ud over min død, men så kun mulmet og været.